Hej. Og velkommen godt til. Hej. Hej. Nej, tak skal I have. Hej. Er vi i fjernsyn? Ja, det er I. I mere end det. Vi er gået global. Der er ikke nogen grænser. Vi sender overalt. På internettet. Også der. Ja, det startede vi med. Vi kan lige så godt gå global fra starten. Jeg har lige læst i programmet, at I forestår en live-oplæsning af Blinkende Lygter. Ja. Fortæl, det lyder jo genialt. Hvad er det for noget? Jeg taler med Nicolai Likås og Mads Mikkelsen i øjeblikket. Ja. Jeg vidste det. Ja. Jeg skal spille, det bliver en reading, hvor vi læser manuskriptet, og alle manderoller er erstattet af kvinder. Så jeg hedder ikke Stefan, jeg hedder Stephanie. Ja, selvfølgelig. Arne hedder Anne. Og de har gjort, altså det sker jo i øjeblikket med mange ting jo. Altså ja. Man så også Ghostbusters og sådan noget, og det, på en måde så kan det give et helt nyt perspektiv på de ord, man det, læser. Det skulle være meningen. Det bliver spændende. Ja. Hvad har I fundet på? Jamen, vi har set filmen i dag igen selvfølgelig, og luret dem af, hvad de gør. Og så har jeg for eksempel tænkt, at det er mærkeligt, at skulle spille så aggressiv en figur, og det har jeg aldrig prøvet før. Så man får lov til at spille nogle andre farver, end man har prøvet før som kvinde. Det er interessant. Ja, ja. Og måske også forhåbentlig interessant for publikum også. Jamen, det tror jeg, altså, at man til sidst kan sidde og have fået en anderledes oplevelse af, hvis det var kvinder, der taler på den måde. Jeg skal spise hele tiden og være en lille smule dum, så det glæder jeg mig til. Men altså, vi skal bare samle lidt op på det, for jeg ved godt, det kan være lidt svært nogle gange at lige regne ud, hvad det er, vi taler om. I sidder på en scene, og så live-opfører I Blinkende Lygter. Vindsens film fra 2000, som jo er drengerøvsfilmen over dem alle, og som jo ændrede skalaen i danske komedier. Lige så begyndte vi at lave film på en ny måde, ikke? Så på den måde, det er jo en stor forpligtelse at få lov til. Og 7. oktober opfører de kun én gang, eller hvordan? Kun én gang. Ja. Fuldstændig eksklusivt. Og vi har skønne mænd med i kvinderollerne, som er Sofie Gråbøl og Iben Hjejle. Det bliver skide sjovt. Ja. Jeg har set det engang med Pulp Fiction. Ja. Noget tilsvarende. Ja. Det var en kæmpe oplevelse. Ja. Og Tarantino var der og dirigerede det. Altså, prøv at forestille jer et. Kæmpe treat at få. Jeg ville være en mand og skulle lave den reading. Det vil jeg så sige, fordi der er ikke nogen, der kan leve op til det. Men at være kvinde giver ligesom en helt anden farve. Folk ser det på ny, så det bliver spændende. Vi glæder os. Jamen, det bliver da super. Held og lykke med det, og tak fordi I kiggede forbi. Dejligt at se jer. God aften. God aften. God aften.